Allerførst vil jeg sige tak for invitationen til at komme her på havnen og starte Danmarksmesterskabet for BB 10 meter op. Og jeg har ladet mig fortælle, at det er 32. gang, at Danmarksmesterskabet for BB 10'erne 10 meteren afholdes. Jeg er meget stolt af, at det i år afholdes i Odder Kommune og ikke mindst i Hov. Der er store navne på listen over de danske mestre, ikke mindst Anders og Børge Børgesen, som var de første mestre i klassen. Børge Børgesens 10 meter sejlbåd har jo, som I sikkert ved, sin helt egen plads og historie i dansk sejlsport. Blandt sejlere kaldes det ofte for et smykke på vandet, og Hov Havn vil jeg endnu en gang byde alle velkommen og god vind med sejladserne i de kommende dage. Jeg har lovet, ikke for meget, men vejret har jo artet til ordentligt her sidst på eftermiddagen i hvert fald. Og jeg håber, at det fortsætter i morgen og de næste dage. Jeg har lige lovet at sige, at jer, der har adgang til internettet, der har Lystbådehavnen igen vist sig fra sin generøse side og åbnet for adgang for alle, så I kan bare logge jer på internettet, så I kan få de helt nye vind- og vejrkort og strømforhold osv. Til dem, der ikke har det udstyr med, der skal til det, så slår vi op hver morgen, der kommer på opslagstavlen derhen, rude nummer 2 op, set fra øst. Der er opslagstavlen, der kan I se resultater, når I kommer ind, der kan I se meddelelser, der kan I se inden kl. 8, på hvilket område vi sejler. Vi har 2 kapsejladsområder, nord og syd. Og inden kl. 8, der står der kapsejladsområde enten nord eller syd deroppe. Og vejrudsigten vil også være der. Første start er 9:55, men det er jo alle sammen. Jeg har fået sejladsbestemmelser. Og nu vil jeg gerne give ordet til Bjarne, jeres formand. Jeg vil gerne på BB 10 meter klubbens vegne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til VM 2010. Og allerførst vil jeg sige tak for de pæne ord til borgmesteren. Og så glæder jeg mig ordentligt meget at se så mange velkendte ansigter. I år har vi samtidig en hel del nye BB 10 meter sejlere med. Og det er vi selvfølgelig meget glade for. Og jeg vil bede jer om at tage dem med ind i jeres hyggelige samvær, sådan så de kan føle, at de kan blive en del af Dansk BB 10 meter klub, og især en del af vores Danmarksmesterskab, sådan så de fremover får lyst til at være med. Fordi det er det hele klubben bygger på, det er, at vi kan være rigtig mange, der kan blive samlet til det her årlige Danmarksmesterskab. Så tag godt imod de nye og tag dem med i jeres samvær. For at forsøge tilværelsen lidt, så har Scanchoco sponsoreret en kasse chokolade til hver enkelt båd, som I kan hente inde i bureauet. Og så vil jeg bare sige vel mødt og have et godt stævne. Der er vindstille. Sejladsen er udsat. Vi skal have den der luft i den der. God morgen. Ja, og vi er på det. Det får du få lige plads på. Hvornår kommer vinden? Hvornår kommer det regnvejr til? Jeg tror, at der har haft lavet noget til hænger. Vinden er 61 grader. Han læser forkert. Det er derfor bare der. Godt. Lad os gå på den. Ja, der skal den ligge, når det er færdigt med at flyde. Okay. Så her er en af dem. Ja. Vi har lige præcis 5 minutter, så er det slut.
Har han Danmark hver uge bag? Det synes jeg da. Nå, de er værd om at få her. Jamen, den er den ikke drejet lidt tilbage igen? Om det er fint nu. Ja. Lige fedt, Ja. det er rigtig fint. Okay, det kan du godt starte på nu så. Det kan I roligt gøre, ja. Tak. 63. Rejsning. Og så man. Start lige.